Og du er her et par måneder, så der er rigtig mange, der har mulighed for at se det og måske købe tingene. Men jeg tror, at Johnny er meget mere klog på, hvad der er, hvor laver jeg er. Så værsgo. Tak for det. Ja, dejligt at se så mange mennesker, og velkommen. Hvis jeg sådan skal sige lidt om, hvad det er, jeg laver, så har jeg bygget den her udstilling op, udelukkende inspireret af en rejse til Goa. Jeg har været nede og besøgt galleriet inden, og har ligesom taget bestik af væggene og sådan noget. Og så har jeg egentlig, jeg har ikke målt noget op eller noget, jeg har bare sådan haft en fornemmelse af, hvordan tingene kunne præsentere sig. Men det I ser over på væggen der, det er sådan, man kan sige, det er skitserne til de store ting, der hænger på væggene. Fordi jeg kan jo ikke slæbe sådan nogle store lærreder til Goa og hjem igen, det er lidt besværligt. Det jeg så har gjort, det er, at jeg har haft nogle krydsfinerplader med. Og der var jo sådan meget, jeg vejede hjemmefra mig hver eneste stykke, der kom ned i kuffert. Og sådan en lille plade vejer 80 gram. Så dem kunne jeg jo sådan have nogle stykker med af. Og dem har jeg så siddet og lavet på min terrasse. Lene og jeg foretog rejsen sammen, men Lene tog afsted til Madras og mediterede. Og jeg blev tilbage og var alene i 10 dage og havde det som arbejdsferie. Jeg havde sådan en lille vidunderlig terrasse ude foran vores værelser der. Og jeg skulle skrive under på, at jeg fik et beskidt bord slæbt op på min terrasse, fordi vi havde sådan nogle små bord helt nede ved gulvet, det kunne jeg jo ikke sidde og arbejde ved. Så jeg fik sådan et picnicbord, der var meget beskidt, men det betød jo ikke noget. Men det skulle jeg skrive under på, at jeg ikke kom og klagede over, at jeg havde et beskidt bord. Men man kan sige, at de har jo så været udslagsgivende for de store ting. Også fordi jeg kunne sådan stadfæste mine oplevelser fra en farverne ind dernede og bruge dem. Der vil jeg faktisk lave helt færdigt. Det eneste, jeg ikke har fået, det er lagt, det fik de, da jeg kom hjem. Og dem har jeg så som sagt brugt til de store billeder. Jeg har så gjort det også, at jeg sådan har dykket ned i kærlighedsbogen med Kama Sutra, og har valgt forskellige ting ud, som jeg har taget kopi af, og så har jeg håndkoloreret dem og indkoloreret dem i billederne. Sammen med noget indisk papir og forskellige teknikker. Jeg har trykt, altså mange af figurerne er skabeloner, jeg har skåret, tegnet og skåret, og dubbet igen med skumgummi og maling. Så jeg får de der skarpe, afgrænsede kanter. Det kan jeg rigtig godt lide. Og så har jeg gjort lidt, eller jeg oplever, at jeg har gjort meget ud af, kompositionen i billederne. Og jeg har egentlig ikke haft Ernas ting overhovedet sådan i baghovedet. Andet end vidst, at Erna, jo fordi jeg har været hernede og se og kender hendes ting, også arbejder meget farverigt. Men det, at jeg har valgt at bruge sådan nogle store farveflader, som har den samme farve, giver det sådan en vis ro, fordi vi var meget, da vi kørte herned i den, jeg i bilen snakkede om, hvordan må vi klæde hinanden og sådan noget. Men jeg synes faktisk, at det hænger fint sammen, uden at slå hinanden i stykker. Ja, yeah. Det tror jeg var det, jeg ville sådan sige. Ellers er min arbejdsmetode jo meget sådan, ekspressivt og fabulerende. Her har jeg så arbejdet meget stringent i opbygning af mine billedflader. Og det tror jeg er medvirkende til, at jeg oplever sådan meget ro, selvom der foregår meget på gulvet og foregår meget på væggene, men alligevel så oplever jeg, at der er sådan en harmoni i det. Det tror jeg var det, jeg ville sige. Og så vil jeg gerne sige tusind tak til Erna, fordi hun ville give mig husly. Det er jeg rigtig glad for. Det er jo et smukt hus at udstille i, og nu her, vi var her i går, var der en del mennesker, og da vi var ude og spiste en frokost og kom tilbage, der væltede det også ind ad døren med folk hernede, så det er jo et sted, der bliver set af mange mennesker, så jeg håber, det kan give folk en oplevelse. Yes, folk kan i hvert fald sige, at de bliver glade af at komme op i rummet. Altså, de bliver sikkert ikke mindre glade. At du også der er noget vin her, og noget saft,
og så står der frugt